Halløjse folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing. Nu skal vi spille noget mere FIFA 14. Og beder du efter billige FIFA coins, så tag og tjek fifacoins.dk ud. Det er en hurtig og troværdig service, og så foregår det hele på dansk. Og whoop fucking whoop, lad os se at komme i gang. Til at starte med her, der vil jeg gerne beklage rigtig meget for min inaktivitet, hvad der handler om FIFA-videoer. Men det er bare det, jeg har simpelthen ikke haft tid til det. Men skal vi ikke bare se fremad og så håbe på, at jeg får mere tid til det her de næste par uger. Og jeg prøver virkelig, hvad jeg kan for at være, i hvert fald få én FIFA-video ud om. Og til at starte med, der møder vi simpelthen det her fantastiske Barclays Premier League-hold 1-2. Og Aguero op på toppen, Team of Season på bakken. Wow. Og jeg skal da også lige bruge til starten af videoen her på at beklage endnu mere, fordi det er det, at jeg er rykket ned i 3. division, og siden jeg har rykket derned, der har jeg simpelthen tabt alle mine kampe. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg bliver bare ved med at møde de her fantastiske hold, som I kan se her. Også et hold, som har de spillere, der gør, at man virkelig har mulighed for at lave noget rigtig flot fodbold. Og ham her, spilleren her, han vidste virkelig, hvordan han skulle udnytte sine spillere. Her der kommer jeg til at slide ned i slide ned i mit eget forsvarsfelt, og det bliver simpelthen, at Arker han får et gult kort, og jeg kommer simpelthen til at give ham et straffe. Og ja, jeg ved ikke rigtigt, altså jeg var bare nede for at simpelthen at blokere selve indspillingen, men ja, dommeren mener, der er straffe, og det skal nok også være rigtigt. Men i hvert fald, Aguero han stiller op, tjek på mål, jeg prøver på at stå lige med i, men nej, lidt til højre skulle jeg være gået, men det er så nemt at sige bagefter, men 7 minutter ind i kampen i hvert fald, der er jeg bagud 1-0. Og i første halvlejs overtid, der skulle det simpelthen vise sig at gå galt ind igen. Her er det simpelthen Aguero, der finder David Silva fri, skyder med venstrefoden, og Peter Cech han får lige hånd på, men det er simpelthen ikke nok til at undgå, at den går ind, og bum, så står der altså 2-0 her i første halvlejs slut. Og her har vi simpelthen første halvlejs statistikker, som I kan se, så er jeg bagud på alle punkter, undtagen skud. Og i anden halvleg, der blev han simpelthen ved med at presse her. Jeg prøvede på at se, om jeg kunne komme igennem, men han har virkelig et stærkt hold. Som I kan se her, får han tændt en tur afsted, men Arker han er på plads til at presse ham i det her bedste bold. Og så er det ligesom om, at det samme sker her i anden halvleg. Han er simpelthen fri med Gunnar Aguero. Jeg kommer lidt for hårdt ind her, og bum, så giver jeg ham simpelthen et straffespark. Virkelig, virkelig træls, at sådan en god kamp her skal simpelthen gå så meget imod mig med, at dommeren han giver ham hele 2 straffespark. Jeg synes virkelig, det er forfærdeligt, især når man tænker på, at han heller ikke sådan rigtig falder eller noget. Men ja, sådan er det i hvert fald, og jeg er tæt på at redde den, men kan simpelthen ikke stoppe bolden. Men det lykkedes mig da nogle gange at komme lidt fri for mål, men ellers så havde hans forsvar godt nok styr på det. Det havde de så ikke den her gang. 3 mand kan ikke stoppe Suarez, og bum, så står der altså 4-1. Og det bliver simpelthen også resultatet. Jeg kan simpelthen ikke nå mere, men jeg må bare erkende, at den her spiller her, han var altså bare bedre end mig, og han var altså også fantastisk til at holde på bolden, og når han mistede den, så erobrede han den lige med det samme igen, som vi også kan se her i de her slutminutter her. Men i hvert fald, jeg taber 4-1 og kan ikke få lov til at låne spiller til det næste omgang, den der serie jeg kørende udskiftningerne. Desværre, ev. Og jeg har simpelthen valgt, fordi jeg vandt sidste kamp, der har jeg simpelthen valgt at opgradere holdet med Steven Gerrard på en attacking midfielder. Så lad os se, hvordan det går. 4400 måtte jeg simpelthen slippe på ham. Og jeg møder så simpelthen det her hold. Prøv at lægge mærke til hans stats. 69, 70, 66. Og så ligesom vi får trykket her på ready og trykker play match, så viser det sig så, at han har det her fantastiske hold. Med Kun Aguero, Lavezzi, 2 Team of the Season, Jesus Navas og så videre, så videre. Wow. Men det skulle da vise sig, at det var mig, som det var, der kom aller bedst fra start. Her der er det simpelthen en Gerrard, der modtager bolden,
Og så løber han ellers ud af mod venstrekanten. Ser at Welbeck er derinde. Smider den lækkert ind over. Og bum, så er der altså et hovedstødsmål. Og vi er at finde foran 1-0 efter 36 minutter. Virkelig, virkelig nice, fordi vi kæmper virkelig meget på midtbanen. Og det er virkelig rart, at jeg kan komme ned i hans felt og simpelthen score til 1-0. Sådan. Men han skulle altså også vise sig at kunne være rigtig dygtig på de her kontraangreb. Her er det simpelthen McCormack, han får spillet fri. Og han skyder lidt udenfra, men Howard, han er på plads og simpelthen banker den op over mål og giver dem et hjørnespark. Men vi har jo rigtig mange hovedstødstærke spillere, så må det ikke godt, vi kan få den væk. Men i hvert fald her, der kommer der et indlæg rigtig lækkert. Op med hovedstød fra presset, og så laver lidt farligt spil, men får den glidet til aller sidst. Og så blev der ellers fløjtet til pause, og jeg var virkelig overrasket over, at vi spillede så lige her, som vi gjorde. Som I kan se, så har vi 50% af possession begge to, men jeg har lige de her flere skud på mål, og det ene mål foran. Så det er nice. Og igen her, der var han lidt farlig på de her kontra. Her er det simpelthen en Bryson, han spiller ind over, men Arker, han er simpelthen på plads. Welbeck med en hælaflevering, og så ellers op til Kone. Welbeck, han finder sig selv fri igen. Ser, at Kone, han kan løbe, og han får lige bolden med sig, men det går lidt langsommere ved at blive indhentet. Welbeck igen, og bum, så står der altså 2-0. Lidt af en sweaty fatter, men det er simpelthen målet, der gør, at jeg sådan har sikret sejren her. 2-0 efter 58 minutter. Sådan. Tak, Danny Welbeck. Og bolden, den er simpelthen knap nok givet op, før han sådan kommer med et svar, eller et endeligt svar, kan man så sige. Fordi at, ja, han er lige ved at finde ud af, hvordan han skal klare det her, og det gør han simpelthen ved at spille tilbage her til Thiago Silva. Spiller han langt op, så er der en McCormack helt fri der. Tæmmer den, og bum, så står der altså 1-2. Et virkelig flot mål, men også lidt af et buggymål. Lidt gratis mål, altså. Det kunne han godt have gjort noget før i hvert fald. Men i hvert fald 1-2. Og det var simpelthen kampen, som jeg simpelthen mirakuløst vinder. Fordi at det er sgu ikke lige, fordi det er FIFA-kampe, jeg vinder lige for tiden. Men her i hvert fald er bankerne i hvert fald 2-1. Og ja, det er nice. Men jeg har så lidt af en sørgelig nyhed, fordi jeg bliver simpelthen nødt til at cutte den her udskiftningerne. Men det har sgu været sjovt at lave indtil videre. Men det er bare det, jeg har fået nyt software, der simpelthen gør det lidt mere problematisk at lave alle de her ting her, så det skal jeg finde ud af, og i stedet for bare at holde en pause med det, så tænker jeg lige så godt holde det, og så måske lave noget lignende, når FIFA 2015 kommer. Det ved jeg så ikke nu. Det vil jeg selvfølgelig ikke love jer, men jeg håber i hvert fald meget på, at den næste FIFA-video, den i hvert fald bliver længere end den her, fordi det kunne I jo godt tænke, har jeg ligesom forstået på det. Men det kræver også bare, at mit software, det sådan er lidt nemmere at få til, og jeg skal lige have fundet ud af, hvordan og hvorledes jeg får det til at virke. Fordi at i bund og grund problemet, det er, at mit Fraps, det havde jeg sat op før, at jeg fik formateret min computer og begyndte at lege med nye redigeringsprogrammer. Der Fraps simpelthen, at der kunne jeg bare starte og stoppe optagelsen, og så kunne jeg simpelthen finde de her highlights, som jeg gerne vil finde. Og det har gjort lidt problematisk i det, at mit nye Sony Vegas-program her, det har lidt problemer med at læse de her, læst de her Fraps-filer. Derfor der er jeg simpelthen gået over til at lege med lidt OBS-optagelse, så der vil nok være lidt forskel på kvaliteten her de næste par episoder, men det håber jeg selvfølgelig vil bære over ved mig. Jeg håber virkelig ved det. I så fald så er I simpelthen YouTubes mest tålmodige publikum, må man sige, fordi det, jeg tester jeg fandme meget. Men hvad fanden, altså hvis det er sådan, at det hjælper mig til, at det bliver pisse, altså at noget pisse godt, det bliver bedre, så er det vel også i orden, er det ikke? Du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du gider se med, og jeg håber på at se dig næste gang. Indtil næste gang. Hej hej. Jeg håber virkelig, virkelig, at I lyder den her video, og ja, I kan subscribe til den, og I kan se hans Twitter og hans Facebook-side, så vi ses til næste gang. Hej hej.